Et af de samfundsmæssige problemer, som man har prøvet at arbejde med i rigtig mange år, det er at få skabt mere lige adgang til uddannelse. Sådan at det ikke er forældrenes uddannelsesbaggrund, som har, der bestemmer, hvad det er inden for en uddannelse, de unge får, men hvad det nu er, de har evner til og hvad de har lyst til. Og den bog, som Susanne Murning og Åse Ebensgaard og jeg har skrevet sammen, den handler om, hvad det er for nogle ting, som kan være med til at gøre, at der er nogle unge fra det, vi kalder gymnasiefremmede hjem, som har det sværere. Og gymnasiefremmede hjem, det er hjem, hvor forældrene ikke selv har en gymnasial uddannelse. Og bogen bygger på interview med 135 elever, som går i gymnasiet, enten det er almene gymnasium, eller handelsgymnasiet, teknisk gymnasium eller HF. Og det vi har gjort, det er, at vi har interviewet dem om, hvordan er det at gå i gymnasiet? Hvordan er det med det faglige? Hvordan er det med det sociale liv? Hvordan er det med lærerne? Og noget om, hvordan er det med deres liv uden for skolen? Og det vi så finder frem til i de her analyser, det er, at de unge har, de her gymnasiefremmede unge har svært ved at finde ud af, hvad er det egentlig for nogle kriterier, der gælder. Altså, hvad er det, der er rigtigt? Hvad er det, der er forkert? Hvad er det, de skal gøre for at leve op til de krav og forventninger, der er? Og samtidig har de svære ved at få adgang til hjælp, fordi de kan ikke gå hjem og spørge forældrene, hvad er det egentlig, læreren mener, når de siger sådan og sådan, eller hvorfor skal vi lave den her opgave? Så de er mere afhængige af at få den hjælp på skolen. Vi analyserer så de her interview og ender med nogle anbefalinger til, hvad lærere kan gøre, og hvad ledere kan gøre, altså rektorerne, men også hvad det politiske og administrative niveau kan gøre for at hjælpe de her elever til at få en bedre mulighed for at gennemføre gymnasiet med et godt resultat. Og noget af det, man skal have meget fokus på, det er at være meget tydelig over for de her elever med, hvad det er, de gør rigtigt, og hvad det er, de gør forkert, men også hvad de skal gøre for at gøre det anderledes. Det vil sige, arbejde meget bevidst med evaluering og med feedback, så de her unge får en mulighed for at regne ud, hvad er det egentlig, de forventer af mig, hvad er det, jeg skal gøre for at bidrage. Og det andet, det er at have en opmærksomhed på, at det sociale miljø, altså det sociale liv i klassen, handler ikke bare om, hvorvidt det er rart at være, men det har faktisk stor betydning for elevernes mulighed for at lære. Fordi hvis der er et godt og støttende miljø i klassen, så bliver der også mere åbenhed for at spørge, der bliver mere åbenhed for at ture sige noget, og der er mulighed for at trække på hinanden som lektiehjælp. Det er en bog, som i første række retter sig mod nuværende og kommende lærere i gymnasieskolen og nuværende og kommende rektorer, fordi det er gymnasiet, det handler om. Men det er også en bog, som vi tror, studerende på videregående uddannelser eller seminarier i øvrigt vil kunne få eller have interesse i at læse og få glæde af at læse, fordi den handler om et generelt spørgsmål, nemlig hvordan fungerer den sociale sortering i uddannelserne? Hvad er det for nogle elementer, som spiller ind, som gør, at vi stadigvæk har en skæv social rekruttering, selvom vi over 50 år har forsøgt at gøre noget ved det? Så også som et bredere eksempel på, hvad er social sortering i uddannelserne?